Egentlig ville han være professionel bokser, men skæbnen ville det anderledes. Så nu er han en af Danmarks populæreste unge skuespillere. Skæbnen ville også, at hans gode ven og skuespilkollega skulle blive vores muldvarp. Så tag rigtig godt imod aftens andet offer, Pau Henriksen og vores muldvarp Martin Hestbæk. Værsgo, sidde ned. Og velkommen til jer begge to. Tak skal du have. Pau, hvordan vil du beskrive jeres venskab? Ja, vi har jo været brødre i det 6. år, tror jeg. Vi var med i det der hotellet der, der skulle vi være brødre. Mm. Så det har vi været siden. Så I havde virkelig levet jer ind i den rolle? Ja. Ja. Jeg adopterede ham. Ja. Hvorfor tror du gerne, Martin ville få dig? Ja, det er sgu et godt spørgsmål. Mm. Nogle teorier? Nej. Så er det godt, at vi har spurgt ham. Her kan du se, hvad han fortalte Mikkel Herford om, hvorfor du skulle fubbes. Hvorfor er det, du godt kunne tænke dig at fubbe Pau? Det er fordi, jeg er så helt sikker på, at det går nemt. Det vil være nemt? Ja. Sådan. Han er nem at fubbe. Han er sådan altså, hvordan vil du beskrive Pau som person? Han er meget ren. Han er sådan nok det reneste menneske, jeg kender. Altså, der er ikke noget oprigtigt ondt i ham. Og det, der også er med Pau, det er, at han er sådan en hjælpertype. Mm. Hvis der er nogen, der er ved at komme op og slås, eller hvis der er nogen, der bliver ked af det, så er han der. Okay. Altså lige så snart, da lokummet brænder, så er han der. Hvordan har Pau det med kvinder? Jamen, han elsker kvinder. Jeg tror, jeg har en lille idé til, hvad det kan være. Skal vi ikke sige, at du kontakter Pau? Jo. Sørg for at tvinge ham med på en køretur, I skal ud og kigge på noget nyt tøj. Og så sørger jeg for, at der sker noget helt uventet på jeres tur. Jamen, det lyder rigtig godt. Skal vi lave en aftale med? Det gør vi. Sådan. Okay, vi skal altså passere Pau i en situation, hvor vi skal teste hans tålmodighed og hans hjælpsomhed. Og hvordan gør man så lige det? Jo, jeg tænker noget med et hospitalsbesøg og gravide kvinder. Pau, vil du selv mene, at du er nem at få? Ja, det tror jeg. Mm. Det tror jeg. Hvorfor er det, han er så nem at få? Jamen altså, han er helt afsindigt nem at få. Altså, for fanden. Vi stod lige herude og snakke bagved, så siger, er der en, der spørger, er hende der, der spillede gravid, at hun det var hendes andet barn. Mm. Og så sagde jeg til Pau, ja, og hendes første barn, da hun fødte første barn, var det Anders Mattesen, der blev fubbet. Nå, er det rigtigt? Altså, det var lige jeg går ud fra, at det er rigtigt, når folk siger noget til mig. Det er jo det. Det er jo bare at tro på det bedste i andre mennesker. Det er der ikke noget galt i. Martin, du siger, at Pau elsker kvinder. Hvordan kommer det til udtryk? Jamen, han er meget glad for kvinder. Mm. Også mænd, men ikke på samme måde. Jamen, han smiler altid og bliver fraværende i blikket, når der kommer en dame forbi. Så. Men Pau, kan man sige, at kvinder måske kan have lidt let ved at manipulere med dig? Ja, det tror jeg godt. Nemmere for kvinder end for mænd. Ja, det tror jeg. Mm. Ja, jamen holdet kom på virkelig arbejde på det her fubnummer, fordi der skulle skabes en fødeafdeling helt fra bunden. Det er meget tidlig morgen, næsten nat, og vi er allerede super travlt for præcis 5 timer. Der skal Martin Hestbæk hente Pau Henriksen i den her bil. Pau, han tror, at han skal ud og kigge på noget nyt tøj, men i stedet laver de et uventet besøg her på Herlev sygehus. De skal besøge Martins veninde, som lige er nedkommet her på hospitalet. Det hele er selvfølgelig noget, vi har sat op, og der er ingen veninde. Og inden Pau han har set sig om, er det ham, der pludselig er involveret i en forestående fødsel. Den er hård, den her. Vi har fået lov til at låne en tom hospitalsgang, som vi har indtil kl. 10 til at få til at ligne en fødeafdeling. Og her vil Pau møde en gravid kvinde med veer, som beder om hjælp. En stresset jordemor, som tror, at Pau han er faren til barnet. Alt i alt har vi super travlt lige inden for opstart. Herlev sygehus er en ret krævende lokation at være på. Så vi har designet de her høje rør, som skal være noget udluftning derude. Og så kommer vores kamera til at stå heroppe i toppen. Det er en sådan rimelig stor udfordring, så det vil jeg lige gå i gang med. Anne? Ja?
Du har jo en af de største roller i dag, kan man sige, i FUP-nummeret. Ja. Du skal jo spille vores gravide kvinde. Og så er du så heldig, at du er gravid i forvejen. Hvor langt er du henne? 8 måneder. 8 måneder. Så det er lige ved at være op over? Ja, det er det. Så må vi så håbe, at vandet så ikke går i virkeligheden, ikke? Ja, men hvis det skulle være, så er jeg jo på et hospital. Du er på et hospital, og så ser du mig komme løbende skrigende bort. Sådan der, så er vores kamera sgu klar. Så smutter vi kameraet i her. Låg på. Oh yeah, you're the best, baby. Martin? Ja. Gennem kabelrækken her. Det er jo her, vi skal teste Pau. Nu er han jo den der søde, rare hjælp, som en betjent til Anna Pihl, kan man sige. Ikke? Men er han også det i virkeligheden? Ja, hvis han fatter sådan sympati for folk, så er han hjælpsom. Så er han hjælpsom. Tror du, at Pau han vil ringe til en fremmed fyr og fortælle ham, at hans sengeaktivitet er både frugt, og nu står der altså en gravid kvinde her ved at føde hans barn? Jamen altså, hvis hun ser godt ud, og hun er sød og har et problem, så tror jeg. Jeg ved det sgu ikke. Men det er jo ligesom det, der vil ske i dag. Vores gravide kvinde vil jo nærmest prøve at tvinge ham til at ringe til faderen og sige, hvad der egentlig foregår her, ikke? Ja. Så jeg synes bare, at du skal drible afsted hjem og hente Pau, og så ses vi her igen, når det hele skal foregå. Yes. Så er det den her vej, det foregår. Vi vil sætte en mikrofon her fast på det whiteboard. Der kommer til at ske en masse ting her lige foran, for at få lyd med, så sætter vi op. Og så hænger vi lige lidt informativ lektyre op foran her. Mikrofonhovedet sidder lige her. Og jeg er lige ved at befri det nu for tape, så vi er sikre på, at vi kan få en god lyd ud af det. Okay, skal vi gøre det? Så har vi endelig fået etableret vores fiktive fødeafdeling, og vi har fået placeret kamera der, der og derop, der og til sidst lige derinde. Alle er klar nu. Skuespillerne er placeret rundt omkring. Hele kontrolrummet er klar. Pau og Martin kommer lige om lidt, og jeg er selvfølgelig også klar. Nu begynder vi at kunne høre Pau og Martin, og nu starter vores FUP-nummer. Hej. Hej. Martin, jeg er sygeplejerske. Vi skal Martin. Kan jeg hjælpe dig? Trine Larsen. Ja. De kommer den vej her. Okay. Det er så ret vildt der. Ja. Der er stuegang lige i øjeblikket. Der går nok lige 5-10 minutter. Må vi tage noget kaffe? Det må i hvert fald. Super. Hvis I mangler noget, så må I sige til. Altså, der er gifle også, mand. Super. Vi er langt nu, ikke? Jo, fordi jeg har ringet over til Louise og sagt, at vi kommer lige lidt senere. Så. Ja. Og det, hun siger, det tager en halv time. De har det helt klar, og der står en fotograf og sådan noget. Det er kun Anne, der er derinde. Der er ikke sådan, at der sidder og står ikke familie og sådan noget. Vi går bare lige ind og siger ham. Ja. Så det var altså. Ja, hej, Thomas. Du må altså ikke bruge mobil her, så vi beder om kun for det. Ved du hvad? Jeg sidder lige på et hospital, så jeg ikke må tale. Jeg ringer lige om lidt. Okay. Gud, har du slået min mobil? Nej, jeg gør det nu. Det er jo nogen ude for Cosmo, der ved at det bliver nødt til. Jeg går lige ud og ringer. Find et sted, ikke? Pas på. Sæder mig her? Ja. Tak. Hej. Hej. Og velkommen til. Tak. Er lige ved at være op over, eller hvad? Ja, det er det altså. Hold da op. Jamen, jeg vil da sige tillykke nu, det er lige op over. Nej, det er ikke mig. Jeg tror jeg i hvert fald ikke. Nå, jeg ved aldrig, hvad. Jamen, så du er skrevet op af det hele. Ja. Der er ikke nogen seng lige nu, men det er to sekunder, tror jeg, eller 5 minutter måske, så kommer der ind. Okay. Ja, men hvordan er den ryggen her? Kan du sætte dårligt, så det støtter? Ja, det hjælper lidt næsten. Jamen, ved du hvad, jeg prøver at få fat i en seng så hurtigt, jeg kan. Tak for det. Og så kommer jeg tilbage. Okay. Brug de øvelser, du vil. Tak for okay. det. Okay, det er godt. Kommer tilbage, ikke? Okay. Og hvis der er et eller andet, det er godt. Ja, ja. Hvis der er nogen lige her, måske. Selvfølgelig, tak, selvfølgelig. Tak. Det var at sige til. Tak for det. Er noget, du har hævet vand, eller? Jeg skal prøve at lave nogle øvelser. Okay. Hvis
Hvis du gerne vil trykke mig lige på ryggen, vil du meget gerne. Hvis jeg står her, og så trykker lidt ned. Åh, ja, ja. Fy for satan. Men det her i alle de ringfubnummer, vi nogensinde har lavet, der har jeg aldrig set et billede, der så sådan her ud. Tak skal du have. Og jeg sidder mig lige ned. Tusind tak. Og de er da meget tæt på. Er det tæt på nu? Ja. Ej, det lyder lige til at være op over. Ja, det tror jeg altså. Jeg har lige haft en væg, og så gik det sådan to minutter. Ja, det gjorde jeg ikke engang. Nå, men sengen er på vej, det var jeg at tage i et par minutter. Åh, det var det dejligt. Ja, måske er det helt nemmere at stå og røre lidt på sig. Op og stå, så prøver jeg lige, så går jeg lige ud og rykker for den der seng. Ja, tusind tak. Kan du støtte hende, så ikke hun falder, eller hvis der sker noget? Jeg kan lige gå med her. Ja, måske skal vi på ind. Ja. Er det ordentligt, hvis jeg bare skulder dig sådan? Jeg skynder mig lidt. Ja, ja, ja. Åh, hvor er du bare sød. Åh, hvor er han dejlig kæreste, så som dig, du. Det havde været noget. Skal vi gå lidt tilbage? Ja. Jeg tør ikke gå for langt, hvis det er. Det er lidt specielt med mig, fordi min... det er så latterligt. Min kæreste ved faktisk ikke, at jeg skal føde. Men jeg har været sådan i tvivl. Skal jeg sige noget? Skal jeg ikke sige noget? Altså, for vi har ikke rigtig, du ved... sådan... kontakt? Nej. Overhovedet? Nej. Ikke rigtig siden dengang. I ni måneder siden? Ja, lige nok. Jeg har blivet nødt til at få vide, altså. Det behøver nok ikke at være lige her de næste par dage. Nej, jeg ved det ikke. Ej, hvor er du bare sød, der gør det her. Selvfølgelig. Lige nu er vores gravide kvinde i fuld gang med at forklare Pau om, at hendes kæreste faktisk ikke helt ved, at hun er gravid, og hun skal have det her barn. Og jeg er kæresten, som Pau lige om lidt får fat i på telefonen. Jeg er sådan i tvivl, du ved. Han hedder Karsten. Jeg er sådan i tvivl, om jeg skal ringe til ham. Nej, jeg tror ikke, du skal. Tror du ikke? Nej. Bliver han bare forskrækket, eller hvad? Ja, jeg kommer i seng lige om lidt. Den er på vej op nu. Alle problemer med elevatoren, eller hvad det er. Ja. Jeg har jo den her kæreste faren til barnet, Karsten, og jeg er sådan lidt i tvivl, om jeg skal ringe ham eller ikke. Han skal faktisk have lov til at være der rent lovmæssigt. Så skal han, eller han skal have tilbud, så synes du. Er det rigtigt? Og henter vogn på sengen, og så kan du ringe til ham. Okay. Okay. Ja, kan du klare det selv? Kan du klare det? Ja, jeg kan godt klare det. Hallo, du kunne ikke... Kunne du være så sød at ringe for mig? Ja, ringe til ham. Kan du gøre det? Ja. Hvad skal jeg sige? Du må bare ringe, og så bare sige, at jeg er lige ved at føde, og jeg kan ikke rigtig tale med ham, men at det er her... Ja, men jeg prøver lige at sige... Hvad skal jeg sige? Nu er der godt nok bare en sød dreng. Er det noget, du tit får at vide, at du bliver ved med at gætte af, hvor er du sød? Hvor er du sød? Nej, det tror jeg ikke. Er det rigtigt, Martin? Nej, han går lige på. Han tænker sig slet ikke om, men det er måske meget typisk Pau. Han handler bare, ikke? Altså, det er jo flot, det er jo stort at se, det er jo smukt. Så han er rent faktisk altid så sød? Jamen, det er han. Det er han. Altså, ja, altså, når det er en sød pige, ikke? Hvad tænkte du, da hun sagde, at hun ville ønske, hun havde sådan en dejlig kæreste som dig? Jamen, det lærer jeg ikke så meget opmærksom. Det var mere fordi, altså, alt det der... jeg har en veninde, der er gravid, eller har flere, men der er en, der fortalte mig, at det værste, hun kunne forestille sig, det var at skulle føde alene. Ja. Og så sidder hun der, og det der, hvor man så tager med, at hun ikke har snakket med ham i 9 måneder, så siger han, kæft, en idiot. Og det er der jo masser, der er ligesom... Og så sidder de i den der situation, og skal de fortælle det, og jeg siger, det er en rigtig, rigtig dårlig idé, ikke? Ja, hvorfor rådede du hende fra at ringe til ham? Jeg vil selv blive stiktosset, det var mig, der rodede mig ud i noget for 9 måneder siden, og så blev ringet op, mens jeg sidder og læser avis, at der ligger en på Herlev sygehus. Hvordan havde du det med at skulle være så intim med en vildt fremmed pige? Ja, det var fint, ja. Det har jeg prøvet før. Det har du prøvet før. Nå, det er godt. Hvad, Martin, reagerede Pau fuldstændig sådan, som du forventede, han ville gøre? Jamen, altså endnu bedre, end jeg havde tur at forestille mig, det går. Mm. Altså, han kører lige på. Han har ikke engang sådan en my af betænkningstid. Nej. Han handler bare, og bare, jamen, så, okay, det gør jeg. Ja. Men det er også fordi, det der med at ringe til ham der, ikke? Fordi først, der sagde jeg nej, så kommer hende til sygeplejersken.
Og så siger jeg, og hende stoler jeg jo på. Hun er vant til, når folk har stået i den der situation og har taget den beslutning i sidste øjeblik. Og hun er så skråsikker på det. Så til jeg bare de andre, som gik rundt på gangen, der ikke har hørt mit lorteråd lige for et øjeblik siden, så lad mig bare ringe op, fordi jeg har ikke noget at miste. Men er du meget autoritetstro? Altså det der med, at du ændrer mening lige så kun, snart, der kommer nej, ind og siger... Nej, overhovedet ikke. Det er kun over for sygeplejersker. sygeplejersker i uniform, så er du autoritetstro. Ingen gang med læger eller politifolk eller brandmænd. Jeg siger, det skal jeg nok til at finde ud af. Men altså sygeplejersker, de er der for at hjælpe os, ikke? Mm. Og der er jo... Så med hende der røg jeg fuldstændig i og siger, nej, så må jeg jo hellere prøve. Vi holder en lille pause, men er tilbage om et øjeblik. At det skulle være mig. Se med efter pausen, når Pau ringer til manden, som angiveligt er faderen til det kommende barn. Jamen, jeg ved ikke om det. Jeg vil bare blive over at ringe op. Velkommen tilbage. Pau Henriksen er taget med sin gode ven Martin til en fødeafdeling for at aflevere en buket blomster til en af Martins bekendte. Mens Martin er væk, må Pau træde til at hjælpe en stakkels enlig pige, der skal til at føde. Og Pau er meget hjælpsom. Så han tøver heller ikke et sekund, da pigen beder ham om at ringe til barnets far, der godt nok ikke rigtig ved, at hun overhovedet er gravid. Du må bare ringe, og så bare sige, at jeg er lige ved at føde. Jeg kan ikke rigtig tale med ham, men at det er her. Ja, jeg prøver lige at sige... Ja, det er Carsten her. Jeg kunne da ikke navn, Pau Henriksen. Kender du Peter Anne? En halv norsk pige? Jo, det er godt nok ved at være nogle år siden, jo, at jeg har set hende. Men, nå, okay. Er hun blevet syg, eller hvad? Nej, hun er blevet gravid, det er derfor. Er hun blevet gravid? Nå, tillykke med det. Ja, altså hun siger, at det skulle være dig. Ja, det skulle være mig. Ja. Prøv at høre, jeg prøver at sige til dig, jeg har kone og barn. Jeg kender godt en norsk pige, men jeg kan godt sige dig en ting. Jeg har sgu ikke gjort hende nu, gravid. Det kan jeg godt sige. Okay. Jamen, jeg ved ikke om det. Jeg vil bare blive over og ringe op. Ved du hvad, det ordner I selv, du, og så må du ønske pigebarnet held og lykke med det. Men du kan gerne lade være med at ringe til mig en gang til. Jeg skal prøve at sige noget til det. Det er godt, du. Hej, hej. Anna? Ja? Hej, er det bedre? Jeg fik fat i Carsten der, men altså hans... Han siger, at han blev skidesur. Han sagde, at han havde, at han ikke har set dig i flere år. Hvad? Det er bare tydeligt. Ej, hvor er du sød, der gjorde det. Ved du? Han blev bare lidt, han meldte bare lidt af på det, så det, jeg kunne ikke rigtig gøre noget af. Jeg kommer lige igen. Tusind tak. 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 Tak, fordi du gider blive. Du er simpelthen så sød, altså. Åh, tak, så vil han ringe. Martin derude der, så bare siger jeg her. Okay. Ja, skal jeg bare sætte hende ind til hende? Ja, ja. Du er bare så sød. Tænk, at han siger... Hold kæft, men... Jamen, han sagde, at det kunne ikke være ham. Han havde både kone og barn. Nej, muligt. Kone og barn? Hvad? Det sagde jeg. Så sagde jeg... Det, jeg har altså ikke været sammen med andre. Nej, men så sagde jeg, at hun skulle jo altså føde. Ja, så blev han skidsur, og han sagde, ja, det... Så sagde jeg, det må jeg lige klare. Nej. Jo, og så ved jeg det. Den fik du simpelthen? Ja, så sagde jeg, men han ved jo ikke, han blev jo selvfølgelig chokket. Ja. Så, jeg vil altså ikke anbefale nogen. Og føde alene. Det er bare... Hej, hej. Hej. Hvordan går det? Uff. Der er vi kommet, og vi vil meget gerne have, at du snart føde. Ja, jeg tror snart. Så vi lige gør dig parat til det. Ja. Så vi skal lige sådan gøre med tøjet og flækken altså... og... Ja. Så lige skoene af. Ja. Så hvad skal jeg? Du skal ikke bare tage det. Okay. Okay. Det skal nok styre det. Ja. Vil du blive her hos mig? Ja. Jeg føler bare, at jeg kender dig. Nu er jeg ja, kender ja, dig. Åh, tak. Har du nogensinde været med til en fødsel før? Har du ikke? Ej, hvor er det godt, du vil blive. Selvfølgelig. Altså mange af dem, altså mænd, der besvimer ind. Ja, ja. Men det er jo du stærk, når du er også. Det kan være, der bliver blod og sådan noget. Men... Ja, det går nok. Jeg er bokser, så jeg er ved til. Er du bokser? Bokser du? Okay. Nej, hvor er det vildt, mand. Det er godt til. Lykke. Det er ikke dig, tak. Tak. Nå. Men så må jeg jo hellere sige velkommen til ren bog i stedet for. Ja. Og de
her blomster, det er til dig for en dejlig kampindsats. Er det rigtigt? Ja. Og jeg tror, du har en ven, der gerne vil hilse på dig her. Jeg synes faktisk, at du så en lille smule skuffet ud, da det hele blev afsløret. Ja, det var jeg også. Jeg havde lige sat mig op til, at jeg skulle være med til en fødsel. Hvordan havde det med det, udsigten til at skulle være med i? Det ville jeg gerne. Det ville jeg sgu gerne prøve, fordi det, så kunne jeg jo finde ud af, om jeg ville falde bagover, hvis jeg selv skulle have en på et tidspunkt. Ikke? Men nej, så det var sådan lidt skuffende. Glædede du dig simpelthen til oplevelsen? Ja, ja. No. Så jeg synes, det var sådan lidt. Og jeg forstod overhovedet ikke, da Mikkel kommer ind med den der buket. Jeg kender ham fra gamle dage, så han stod der og sagde, det er ikke her. Så det er ikke klippet ud med dig og sagt, det er ikke her. Så han begynder at råbe efter en anden, fordi det første, han får hele holdet med ind. Jeg tænkte, fanden, han har bare gået forkert. Hvordan havde du så, at det gik op for dig, at det rent faktisk var et fupnummer? Jamen, så blev jeg lidt ærgerlig over, at jeg ikke kunne være med til den fødsel. Fantastisk. Tusind tak, fordi I ville lege med. Ja. Vi skal til at runde af for i aften. Dagens morale må være, at hvis du vil stjæle andres ting, så lad være med at sælge det lige for næsen af dem. Og du skal aldrig stole på en fødende kvinde. Måske lader hun bare, som om det går ondt. Vi ses næste uge.